Processen handler om de her krav eller idéer, der kommer, og så er der nogle politikere, der tager dem op. De politikere sender så det her ind i det, der hedder første behandling. Og første behandling går ud på, at der kommer det her lovforslag, hvor de forskellige partier så fremsætter deres mening om lovforslaget, og ser om der skal komme lidt nogle ændringer og så videre. Altså om der skal komme nogle flere idéer til lovforslaget, eller der er noget mere eller noget mindre, der skal lægges på. Så kommer det i udvalget. Eller, ja, udvalget hedder det. Ja. Så kommer det ind i et udvalg, der har med det her lovforslag at gøre. Dem i udvalget, de kigger så på, om det her lovforslag, det kan lade sig gøre, om det kommer i kampolage med andre love i Danmark, eller det kommer, hvis nu det er noget med noget miljø, om det så går ind over landbruget, sådan så landmændene ikke vil følge den her lov, og så bare dropper loven fuldstændig, og så bare går efter deres eget hoved. Når de så har fået bearbejdet det, og indkaldt måske nogen, der har styr på sådan nogle foreninger, miljøforeningen, så kommer det ind i det, der hedder andenbehandling. I andenbehandlingen fremsætter de det her, de har gennemarbejdet, og så de gennemarbejder de her ting, og så går det i mere detaljeret form. Altså, ofte sker det, at andenbehandling og tredjebehandling går i et, fordi at andenbehandlingen, eller fordi de ved, at nu bliver det her lovforslag vedtaget. Men i andenbehandlingen, der kan det så være, at de her politikere, de kommer med nogle flere ting, der skal med i det her lovforslag. Så går det igen tilbage til udvalget, som arbejder med de ting igen, og så kommer det ind i tredje behandling. I tredje behandling tager vi... Som sagt bliver anden og tredje behandling ofte lagt sammen, da lovforslaget ikke har behov for at gå igennem anden behandling, og hvor derfor direkte videre til tredje behandling. I tredje behandling stemmes derfor om lovforslaget, og mindst halvdelen af Folketingets medlemmer skal være til stede under afstemningen, og der skal være et flertal for lovforslaget, før det kan blive vedtaget. Når det er blevet vedtaget, går lovforslaget til statsministeren, som får det underskrevet af dronningen og den pågældende minister, og derefter bliver det offentliggjort i Lovtidende.